Interactive Learning hjælper dig med at få mest muligt ud af dine Microsoft 365-programmer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. Brug funktionen Frys i Excel. Når du skal arbejde med omfattende regneark i Excel, kan det være smart at få den øverste række eller venstre kolonne til at stå stille, så du konstant har et overblik over hele arket. Det er især effektivt, hvis du skal huske, hvad en række eller kolonne indeholder, mens du scroller langt ned i arket. Du finder funktionen under Vis, tryk på Frys ruder og vælg derefter, hvilke dele af arket du ønsker skal forblive synlige for dig. Her vælger jeg Frys øverste række. Hvis du vil fjerne funktionen igen, trykker du på Frigør ruder lige her. Det er smart, ikke? Vil du vide mere om vores læringsportal, så klik ind på interactivelearning.dk.